Kan I tage lidt mere? Så lad os holde en fest! Lina er en badgæst. Anders Birkow er i tophumør. Linje 3 er på tur gennem Danmark, og går det så godt, at man allerede kan kalde showet en bragende succes? Det svar får vi senere. Men nu er det Anders, der styrer. Medspillerne omtaler ham kærligt som cremen, der holder de to kiks sammen. Hvad er det bedste ved Anders? Hvor skal vi starte? Ja, hvor skal vi starte? Der er jo rigtig mange gode ting med Anders. Så fik jeg også fra en dame. Hold kæft, var du fantastisk, skrev hun bare, ikke? Hvad? Ja, jeg var inde og se dig i går. Ja, men jeg tror, hun har set dine bukser. Han er meget påhitsom. Altså, ja, Anders får jo faktisk de fleste af de rigtig sjove idéer. Ja, de rigtig sjove idéer, de kommer. De kommer derfra. Ja, det gør de. Preben, du holder dig fantastisk godt. Tak skal du have. Det er også dig, Thomas. Du tak, holder dig fantastisk flot. Ja, tak skal du have, Thomas. Vi holder jer begge to rigtig godt. Tak. Og jeg har haft natlæge. Han skyder fra hoften, eller? Ja. Han skyder bare, han bliver ved, altså. Og det kommer måske 8, der ikke kan bruges, og så er der 2, der er fantastisk. Men så er de til gengæld også rigtig gode. Mm. Det er sådan en, du har med hjemme nede fra Førborg. Det er den, man skal gøre den her med. Essens! Det tager den her. Hvad laver du? Det var da satans. Hvad fanden er det galt? Hvad så er det værste ved ham? Ja, det er jo det, at han er blevet så gammel, at han skal ind og sove hele tiden. Jeg hader at dyrke motion. Jeg kunne ikke finde på at løbe en tur. Jeg synes, det er røvkedeligt. Jeg gad godt gå 10-12 kilometer med en golfbag. Okay. Jeg har jo en lille udfordring hver aften med at ikke kun at danse og holde sig rank, som man nu ser veloplagt ud, men jeg skal jo svæve frit i luften, vandret. Og det kræver, at man har sin smidighed, kræver, at man har lidt mavemuskler og rygmusklerne. Så derfor er det godt at holde sig bare nogenlunde i form. Jeg hader at dyrke motion. Jeg kunne ikke finde på at løbe en tur. Jeg kan også finde på at trave med henblik på jagt. Jeg vil også godt svømme under vandet. Som dykker. Men bare dyrk motion. For motionens skyld. Nej tak. Klokken er 4:15. Mens de andre i showet sover den søde søvn, er jægeren Anders på vej ud i mørket med et par kammerater. Og nu er det gæstene, der står for tur. Go ahead. Make my day. Kan jeg tage et billede af dig med trofæet der? Dansk Tals trofæ. Trofæ. Det var hos Svend, jeg skød mit første bytte. Og det er en gås. Og det var en gås. Og der er jæger, der går gennem hele livet, uden aldrig at skudt en gås. Altså, jeg bruger mig ikke om at skyde noget, der ikke er mad i. Det siger mig ikke noget. Man fornemmer også en form for, ja, det er måske lidt høj ravn, men en urkraft, som ligesom gør, at man siger, jeg skal skaffe mad. Jeg håber, chancen byder sig. Men det der med at have en halv girafhoved ind igennem spisestuen for at sige, den har jeg skudt en gang. Det er ikke mig. Nå, det var den gamle skær nu, det der. Den gamle skær nu, det her. Så, og det her, alt det her, dem her 2.000 hektar herude nu, det er blevet lagt om til reservat. Ja. Er det her, vi skal slå teltet op? Jeg tror, her. Og så hen med den bus der, han. Ja. Kan den her ved være på tværs her i? Ja. Du må gerne placere den, som du synes, det ser godt. Det er bedst ud. Min kone er gammel indretningskonsulent.
må man nok sige, at de står helt forkert. Når Thomas der i sin tid sagde i... Var det 2000? Eller var det 2003? Så han... Anders, man er sgu da ikke rigtig mand. Hvis man ikke har lært at gå på jagt, skal vi ikke tage et jagttegn? Jo, for fanden. Han fik aldrig taget det. Han rejste til Las Vegas i stedet for at gå på jagt. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land. Og man tillader sig bare at lytte og opleve, at ligesom godmorgen Danmark er noget helt andet end det, man ser på TV2. Der kommer en anden væsentlighed over livet. Og man glæder sig til at underholde publikum, men lige her nu, der er det, at man bøjer sig i støvet af den mægtige, det fantastisk store, der er i solen står op og kigger lige ned gennem det sprække skyerne, som tit er tilfældet netop om morgenen. Man bliver lidt lille af det. Det er sundt. Jeg var engang på kronvildjagt, og jeg har fået en post op ved Klosterheden. Og da jeg så lige havde sat mig, så i en busk lige ved siden af mig, der kom der en fuglekonge. Danmarks mindste fugl. Hoppede ind og ud af den busk, var ved at reparere sin rede, eller hvad den var gang, havde gang i. Være på jagt efter Danmarks største dyr. Og så sidder jeg og være fascineret af Danmarks mindste fugl. Jeg sad og kiggede på den lille fugl. En halv time, det var fantastisk. Der var for lidt vind. Ja. Så de får lov til at flyve så højt op, så man får ikke rigtig noget ned. Så de kommer ikke ned og kigger. Tak. Ikke i dag. Ikke i dag. Stadig forbløffet. Vi er ikke også stadig forbløffet over, at man hører de gæs, og så siger man, nå, nu er de... Hold kæft, er de så langt væk? Ja, det man kan ikke fatte, at de kan råbe så højt. Nej. Den dag adrenalinen ikke kører, så går man ikke på jagt med. Nej. Det skal helst være sådan lidt. Det skal også smøre mig på bordet. Ja. Hvorfor får bordet gås, når der er himlen hængemås? Denne vittighed kræver vist absolut ro. Og det passer Anders godt lige op til showet. Altså, jeg gør det, at lige i øjeblikket, der har jeg købt en lille applikation, der hjælper mig med mental træning. Og det sidder jeg og lytter til. Velkommen til Svendstrup Mental Træning. Der er ikke nogen stor social ensretning, når vi er på turné. Vi plejer meget at være individuelle og respektere hinandens små luner. Så kan vi også bedre, når vi mødes, lige komme med en bemærkning. Så måske fortæller lidt om, at hvor man er henne i dag, rent mentalt. Det som Preben har haft her på det sidste stykke tid, der har han jo haft lidt udfordringer med stemmen, der ikke ville virke ordentligt. Så er man jo nervøs, fordi det ville jo være forfærdeligt, hvis man skulle aflyse. Det er bare så rædselsfuldt, hvis man er tvunget til det. Derfor kræver det også, at man hele dagen, selvom man slapper af og bare sidder og ser fjernsyn, så ved man, at man tuner ind hele tiden på, hvad der skal ske i aften. Man klæder sig på til det, man spiser de rigtige ting. Jeg var lidt bange, for jeg gik faktisk i byen i aften, så fik en 2 bajer. Lidt vild by her i Aalborg. Og det var rigtig sjovt. Og man taler lidt højt, men da jeg skulle i morges min stemme til jer, godt, du ikke er afhængig af at skulle gå i byen. Men den er i orden. Altså, Anders er det totalt koncentreret og bare sådan lidt ret skjult bagpå. Bum, noget med mikrofon, hvis der er noget, eller siger han ingenting. Han kører sådan her, og så drøner han ind igen. Så er han klar. Han er stadigvæk på scenen på en eller anden måde. Ikke? Så det gælder om at bare der effektivt og slå ørerne ud. Og, ja.
Keep it cool. If you got anything to tell me, it had better be tonight. Or somebody else may tell me and whisper the words just right. Me inglés de cera, baby, go, go, go. Or as we natives say, fashibi too. Vi kender hinandens facon så godt, at vi for det meste, er der en, der lige kommer ud at svømme, eller har glemt en replik, eller et eller andet, så går der lynhurtigt, så er der en af os andre inde over og hive den hjem igen, eller lige få den ind på det rigtige spor igen. I går glemte jeg en rekvisit. Jeg skal, et helt nummer, der er bygget op på en iPhone, og den havde jeg glemt at tage med ind. Jeg går lige et øjeblik. Jamen, hvad skulle jeg gøre? Jeg kan ikke stå der. Nej. Der er nødt til at... Nej, ikke noget at gøre. Og så har vi sådan en gabestok med på turen, men det kommer vedkommende sig først i bagefter. Og hvor vi andre står med et par våde aftenbærlinger. Så er det klask. Og Holland har fået en ny præsident, som ikke tager imod noget om torsdagen. Hold din kæft. Men vi er hårde, men fair. Mens tonen kan være rå, drengene imellem, er Anders som den bløde julepakke, når det gælder de fire døtre. Efter måneders fravær på turen, er der endelig en fridag. Og den skal straks komme hustruen Marion og pigerne Karoline, Frederikke, Sofia og Julia til gode. Jeg hørte lige, at man godt til frokost kunne få stegt pommes. Kyllingelår med pommes frites. Eller en grøn. Hun vil gerne bære med entrecôten, ikke også? Entrecôten. Er væk pommes frites. Bermuda-trækanten hedder smørhullet. Altså, jeg har jo ikke brug for noget ridderkors. Det er da en flot ære, vil jeg dog sige, at få den anerkendelse af hoffet. Men jeg har jo en niece, der kalder mig onkel Anders. Og jeg har spillet Lille Per i linje 3, parodien. Og jeg er far til fire. Ja, du er far til fire. Så jeg har... Ja. Creme de la creme er, hvad der er dansk. Ja. Det er mig. Skuespilleren Anders er ikke bare far, men også den professionelle hjælper, når datteren Frederikke vil gå i hans fodspor. Jeg læste med Frederikke, og vi fik faktisk et helt nyt... helt nyt plan at kende hinanden på. Ja, det var rigtig dejligt tid. Ja. Og det er der, hvor hele fortroligheden kommer ind. Coach og klient imellem. Når man går hårdt ned i en tekst, så går man også hårdt ned i et menneske og får gravet ting frem. Når man hjælper folk til forberedelse til skuespillere, så prøver man at grave ned i det potentiale, der ligger, så de opdager nogle ting hos sig selv. Han er vanvittigt pædagogisk. Far, jeg skal vise dig noget, at du skal sige til min søn. Og jeg tror, det hjælper en rigtig stor del, når man har fire døtre og en kone. Det var, da vi havde fået Sofia, der tænkte vi også lidt på at lave noget om det der med småbørn. Er det? Altså, ja, det er sådan noget der. Er det? Er det så sjovt her? Og hvad svarer du? Så svarer jeg ikke. Døtrene har været direkte inspiration til flere numre med linje 3. Frederikke var meget begejstret for Eminem, og du snakkede meget tæt om mig, om hvad mit forhold var til, hvad han sagde tekster. Din mor havde ikke været så sympatisk over for det. Ja. Så jeg måtte lige sætte mig lidt ind i det. Ja. Og så endte med jo, så jeg lavede et helt nummer med ham. Ja, så okay, jeg kan huske, at vi øvede lidt sådan, hvordan du skulle sige det på den rigtige måde. Og jeg skal sige, ja, jeg skal lige være lidt mere edge. Ja, og jeg har stadig bevaret nogle moves. Yes. Da du blev født i 86, der har jeg jo fået lavet, da vi optrådte med en musical, der fik jeg jo lavet den. Jeg lavede den demonstrativt om til ikke at synge om en dreng. Det var på grund af, at jeg vidste, at det skulle være en pige. Nå,
når vi er kommet hjem fra skole, så har far været hjemme. Og fordi vores mor også er selvstændig, så har hun typisk også været. Så vi har ikke haft det der med, at så gik vi i skole, og så var forældrene på arbejde hele dagen. Og sådan. Til gengæld var far så væk om aftenen. Og ellers så har vi hinanden som frihedsinteresse, fritidsinteresse og frihedsinteresse. Vi holder meget af at være sammen. Vi kan godt være, til forskel for mange, tror jeg, vi kan være sammen 24 timer i døgnet. Når mange, når jeg fortæller det, så tænker jeg, at de er glade for, at deres mand eller kone går på arbejde 8 timer. Jeg tror faktisk, at Anders og jeg er nogle af dem, der kan være sammen hele tiden. Det var sejt op, da vi optrådte i Aalborg. Så lige bag ved mig, et par meter bag ved mig, så gik nogle unge mennesker, unge drenge. De havde været inde og se os. Og gav mig, var det fedt, mand. Og så der, og der, du er et legetøj. Og de sagde en hel masse ting fra det. Og det gik med sådan langt øre, ikke? Da jeg hørte på det et par minutter, så vendte mig om. Tak for komplimenten. Hvad der? Så stop, og billedet, og hej, og... Så kommer deres mor ind og ser os i en anden by, og kommer hen til mig bagefter. De drenge glemmer det aldrig, siger de. Det havde været en fantastisk oplevelse for dem. For mig synes jeg ikke, det har været den store forskel, at der har været den her succes. Jeg tror, den største forskel ligger hos børnene. Det må have været 97, hvor vi var i glassalen i Tivoli, hvor I så var inden aften, og I var inde og se det. Hvor gammel har I været i 97? Der er jeg været 9. 10 og 8 eller 11 og 9, ikke? Deromkring. Og så var kronprins Frederik derinde, kom ned i garderoben bagefter, sammen med sin daværende kæreste, Maria Montel. Ja. Og så kom I ud ind i garderoben til mig og sagde, far, har du set, hvem der sidder derude? Ja, det er kronprinsen. Nej, Maria Montel! Men det er jo ikke altid så sjovt, når far han er ude at rejse og på turné, så kan man jo godt savne ham. Men det er stadig meget sjovt at have en far, der kan lide det. Især når han taler som Mickey Mouse. Jeg arbejder lidt på hans sand. Det er ikke så meget, han er kendt, eller... Det er jo bare vores far. Han er sure og søde også, ikke, Astrid? Jeg får også tæsk af mine børn, ligesom alle andre fædre gør. Han gør da lidt af rodehovedet. Hej så. En god vejr i dag. Dejligt. Prøv at se der. Bummelummelummelummelum, her kommer gardens allerstørste mand. Bummelummelummelummelum. Ikke så hurtigt. Han føler sig meget. Kan jeg se det? Julia, er det dejligt? Ja. Kys. Der er børn, der ikke vil. Der er nisser til. Nej, det er ikke børn, det er nogen. Hvad jeg fortæller der... dem. Når jeg kommer hjem til julebal. Til julebal i Nisseland. Jeg besluttede mig for at acceptere en masse ting rent sprogligt. I virkeligheden har jeg altså slugt en masse kameler. Jeg har besluttet mig for at bide i det sure ævle, selvom det ikke hedder det. Vil de sige, at du kaster håndklædet i ringen? Jeg... Det er ikke noget, jeg påtager mig på scenen. De irriterer mig grænseløst, at sproget ændrer sig. Derfor er det en dejlig måde at kunne gøre opmærksom på det. Fordi man ser det desværre overalt. Og nu har vi noget med vokalerne denne her gang, at E bliver til A. Ikke? Jeg synes, F-R-E-M kan aldrig for mig komme til at hedde frem. Det lyder mærkeligt. Men det, at Preben er den, der virker som den kloge og den korrekserne, det er jo kun til showet. Det er kun til showet, at Thomas og jeg, vi spiller dum og nækker. Ja.
Hvilket jo så også har sine udfordringer i andre sammenhæng. Når jeg skal ud og overtale folk til, at jeg godt kan holde foredrag i anerkendende kommunikation eller finansiel intelligens, så er der immer væk en lille barriere. Jamen, er han ikke snot dum, ham der står der, som Preben altid skal rette? Ah, det er altså en lille rolle. Og jeg accepterer, at hvis noget går rigtig dårligt, så går det af helvedes til. Med S på? Nå, med S på. Og selvom der kun er én? Også selvom der kun er ét. Og jeg accepterer også, at... Publikum er ellevilde, og trioen er overvældet, da skuespilleren Holger Perfort dukker op med en fornem anerkendelse som finale på turen. Hædersprisen på 50.000 kroner til hver gives for deres enestående indsats i dansk showbiz. Hvor meget man egentlig kan takke dem, og hvor meget skal man, og kan de tåle det? Jeg er ikke sikker, men de er altså gode. Vi må bøje os. Jeg bøjer mig i hvert fald dybt i støvet. Jo, man kan vist godt sige, at succesen, den er hjemme. Super, super. Ja, det er en masse. Fantastisk. Fuldstændig vildt. Der går jo mægtigt derudad. De er jo næsten lige ved at komme til at grine. Så sjov er jeg. Ah, det er fint. Fantastisk, Arne. Godt. Fredagspublikum. Det gik overmodet godt. Det var fantastisk. Det var en rigtig, rigtig god aften. Åh! Så nu skal jeg lige... Altså, det kan vi ikke sammenlignes med noget. Det her, det er... Altså, det som vi oplever lige nu, det er noget, som... Det er meget, meget få af vores kolleger, tror jeg, nogensinde kommer til at opleve. Det er fuldstændig fantastisk. Det er... Man kan ikke engang forstå det selv. Nogle gange, så står vi og siger til hinanden, hvad sker der her, ikke? Altså... Vi må lige knive os selv lidt i armen, fordi det er meget ubegribeligt. Det er virkelig, det er meget unikt, det vi oplever. Det er det virkelig. Yeah.